velkommen. Klokken er lige nu, hvad er den? Det er 1:30, og jeg har lige fået redigeret vloggen her. Stod op 11:30, tror jeg den var. Og så skulle jeg bare redigere, så jeg kunne nå at få den færdig. Jeg tror lige, vi skal Futte og Frederik, de har skrevet. Så jeg var bare rønlig. På et eller andet tidspunkt skal jeg bare finde hjemad igen. Jeg har faktisk ikke så mange tæmmer, men jeg er lidt træt i. Men lad os bare få gang i 1. januar af år 2000. Den første dag af år 2016. Drikkerøv. Det er godt at få et, når man har så drukket lidt dagen inden og ikke kommet til tilsæt, så det er godt at få et nærvigt morgenmåltid. Og der er morgenmad. Skål. Farvel. Hej Kasper. Så, du er nødt. Sådan her. Bum. Sådan her. Bum. Vi ses. Så er vi lige gået fra Ronny af. Og nu skal vi ned og tage S-toget, så vi kan komme ind til Odense. Ja, det er planen nu. Vi fik forresten filmet en lille sketch til Ronnys kanal også, med ham Carsten og så Kasper. Så er det meget sjovt at se. Hej. Den kommer op her en af dagene. Det giver jo rigtig god mening. Nu her i nytår, når alle kører, så lukker vi automaten. Jeg har sgu da ikke skaffet det for noget, at man fucking køber billet over mobilen, mand. Sygt nøje over, om alle bare har pladsbilletter, nu det lyder sådan. Jeg overgår ikke rigtig at stå op fra København og hele vejen til Odense. Det vil være lidt en tur. Så er vi kommet til Odense. Jeg tror altså, jeg tager en taxa for at komme hurtigt hjem. Jeg vil bare gerne hjem nu, nemlig. Jeg er helt smadret i kroppen. Jeg ligger rimelig dårlig i nat på den der luftmadras der, der var alt flad. Så lad os bare komme hjem så hurtigt som muligt. Så er vi kommet hjem, eller det er vi hjem om et par sekunder. Dejligt, dejligt. Jeg vender lige tilbage, når vi kommer hjem, fordi ja, Freja, hun skal lige puttes og sådan noget. Men ja, jeg vender tilbage, så lige om lidt. Nu er klokken lidt over 8, og jeg har lige puttet Freja.
det gør jeg klokken 7, men hun er først lige faldet i søvn nu. Men i morgen, jeg troede faktisk, hun skulle i vuggestue i morgen, men det er først i overmorgen umiddelbart. Men jeg skal aflevere hende hjemme ved hendes mor i morgen klokken 4 deromkring, og så skal jeg lige til et møde i morgen, og jeg er rimelig træt, selvom jeg har ikke fået så meget søvn igen, og så alligevel, jeg har fået fint nok med søvn, og jeg ikke har haft tømmer med det overhovedet i dag rigtigt. Så ja, jeg tror egentlig bare, vi slutter vloggen her, jeg kommer ikke til at lave mere i dag. Så. Men jeg håber alligevel, at I nødt til at se med her på 1. januar, den første dag i året. Stille og roligt i dag. Det var fandme kogt i går. Nå. Men tak fordi I så med. Vi ses i morgen til endnu en dag. Ja. Tak fordi I så med. Vi ses i morgen, har jeg allerede sagt. Hej hej.